Knud. Hej Knud, du. Halløj, Måns. Knud og Måns på eventyr. I forrige afsnit. Jamen Harald der, det var ham, der tog til Thailand og giftede sig med hende der, den der Gmail der. Ej, det lyder fandme godt nok. Det lyder fandme ulækkert. Nu fortsætter eventyret. Episode 2. Leap of Faith. Knud og Måns. Knud og Måns på eventyr. Hvad f***? Halløj, Måns. Det er sgu da Knud, du. Tak for sidst. Det er med dig, Knud. Tak, Knud. Hvad Selv tak, Knud. er det her? Wow. Det er sgu bare en klump sten, du. Ja, den er fandme grim. Den er sgu ikke færdig. Den er grim. Den er sgu ikke færdig. Grim. Eller, den er færdig. Det er et stort toilet, du. Stort toilet. Mand. Ja. Ved du hvad, du Knud? Jeg skulle ved at være lidt brødflov, du. Ja, Et brødflov. Hvad siger du til, at vi går ud og finder noget mad, du? den er jeg sgu med på. Det lyder godt, du. Så får du lige sådan en her til turen. Tak for det. Så er jeg klar. Så er du klar. Så er du vågen, du. Godmorgen, du. Knud og Måns på eventyr. Prøv at se de klipper herovre, du. Med høje. Det er store bjerg. Det er godt observeret. Du er Den er sgu heller ikke til at undgå. med klog. Du var sgu travlt igen, du. Ja, så er det godt. Det går stærkt med dig, du. Jeg tror, det kunne brænde så meget med sådan en ting. Knud og Måns på eventyr. Brænder afsted. Ja, for Stil ud af numsen, du. Så hurtigt går det. Hvad tror du, vi kan finde noget mad heroppe? det har sgu været svært. Det har været en hård vinter. Hvordan ser mad ud i det her spil? Det er sådan pixeleret. Tror jeg. Hvis du forstår. Jeg ved ikke. Det gør jeg sgu ikke, du. Nå. Det gør jeg sgu ikke, Knud. Det var sådan Harald, han viste mig det. Kammerat, han er syg i hovedet, du. Wow, prøv lige at tjekke det. Hvorfor? Prøv lige at tjekke mig, du, Knud. Hvorfor er det? Jeg er lige ved siden af dig, du, næsten. Kig herop, du. Oh shit. Prøv at tjekke det. Prøv at tjekke mig. Tjek mig. Wow! Glask, du. Leap of Faith. Glask, sagde det. Knud og Måns på eventyr. Så er vi sgu ud og bade sådan en dejlig formiddag her, du. Det er fandme rart. Det er sgu spændende, Ja. hvad det kan byde på. Jeg ser en kylling, du. Ja, nice. Det Der er sgu- 2 kyllinger. Den tør ikke at komme i vandet, du. Og den anden er... Ja. Kom her, lille Den anden kylling. er- Kom her, lille kylling. Hvad søren? Prøv at tjekke det her. Ja, du fik også en. Åh, Tjek det. En rå kylling, du. en rå kylling. Det er sgu råt. Den er rå, du. En hård banan, du. Apropos banan. Prøv at tjekke det her over, du. Du er på vej ind i helvede, du. Eller i en grotte. Det er også nærmest helvede. Prøv at tjekke de træer derovre, du. Der ligner sgu en jungle, du. Ja, It's a jungle out there. det er sgu rigtigt. Right over there. Tror du, vi kan Der var finde noget mad fandme en høne der? mere. Der er sgu en Ja, en kylling, eller en kylling. høne, eller en han, eller en and, eller hvad det er. Der er sgu en mere. Nej, Der er mange. For satan. gud ja. 3 stykker på et sted, du. Jeg har sgu 6 hele kyllinger nu.
Er de 6? Fy for Der er satan. 6 hele kyllinger. Ej, fy for satan. Skal vi op i træet? Har du 6 med Skal vi kylling? op i træet? Ja, ja. Det kan være, der gemmer sig en abe, du. En abe? Ja, ja. Sådan en pixeleret abe? Det ved jeg sgu ikke. Jeg kan sgu ikke komme længere. Det er sgu ikke lige, hvad jeg gør. Du er for dårlig til det, du. Du kan sgu Ja. godt. Det er sgu godt. Det skal ikke være sådan en Lige tøsdreng. på faith. Knud og Mogens på eventyr. Åh. Lige på faith. Nu er der sgu mørkt, du. Jeg er sgu lidt mørkere, du. Min mor sagde, at jeg aldrig skulle være ude i salgen. Du må sgu ikke være ude efter klokken 8, du. Tror du, at vi er sikre i sikkerhed her om Det natten, er du? sgu ikke. Det tror jeg sgu ikke. Jeg har hørt må en sgu- historie om Boogeyman kommer. Boogeyman. Boogeyman, så kommer han og boogier. Der kommer en danser for os. Det lyder sgu vildt, du. Hvor blev der af? Jeg ved sgu ikke helt, hvor jeg er henne, du. Hvor Det er f***, sgu heller ikke. det er sgu en vild jungle, det her, du. Det er faktisk sgu lidt vildt. Knud og Mogens på eventyr. Ja. Det er sgu ikke så godt. Nej, Hvor er du hen, Måns? det er sgu ikke så godt. Nu er jeg ude af junglen, du. Jeg gik sgu lige ud af junglen. Så kan det være, at vi kan finde hinanden igen. Jeg er jo inde i junglen. Nå, for søren. Du kan ikke komme ud af Hvad junglen, er der eller med hvad? Søren der? Søren? Jamen, han er sgu ude i noget lort med de rockere der, du. Det er sgu ikke til at... Han er ikke til at regne med mere. Åh, for helvede, du. Nu bliver jeg sgu angrebet, du. Det er sgu ikke så godt. Der er sgu også en blegfist. Hey, der er du sgu. Knud. Ja, der var du. Ja. Og vi har da fået lidt mad, hva'? Jeg har fået 3 Ja, jeg kyllinger. har 7. Det kan være, at vi skal gå tilbage og stege det lidt, Ja. du. Det er nok en god idé. En baguette. Pas på blegfisen der. Au. Eller ikke blegfis, du. Tag den, du. Tag den. Og den. Du har sgu en pil lige i knolden der. Det ser sjovt ud. Det er nice. Der er sådan en creepy sådan noget. Der er en spidermand, der bader. Spider. Au. Pas på Spiderman. Au. Shit. Det er sgu tosset farligt det her, du. Ja, det er en tand for farligt, det her. Bum. Bum, sagde det. Knud og Mogens på eventyr. Au. Det er sgu tosset spil, du. Shit. Der er en blegfist mere. Anita Harald. Hvor blev du nu Eller af? også er det, eller også er det hans... Oks, men du er helt dækket ind i pil. Er det? Ja. Det er den nye måde, du. Nice. Fjerhætte. Det er sgu sådan en nålepude der. Hello Gud, chicken. se den der. Se den. Der er en blegfist, der redder på en edderkop. Det er der sgu da også. Kan du se det? Ja. Det ser sgu da helt tosset ud, mand. Au. Hvorfor Død jeg fandme. det gjorde du fandme? Det er sgu tosset. Jeg skal også være død, du. Knud og Mogens på eventyr.